Alle burde skyde sig selv, når de bliver 17. Derefter er det hele bare skuffelser. Er der andet, herskaberne ønsker? Alle her er i trist humør. Gør os lidt glade. Livet er skønt, skønt. Jeg har gjort værelset rent. Det er ikke engang en time siden. Og for hvem? Vi bor i en svinestig. Du kunne være mor til 10 børn. Du kunne være den mest stædige gadeluder. Der er alle muligheder i dig. Vi er 2 arme djævle. Hvad ender vi med?